Hvad så allesammen, og velkommen til episode 11 af Draft to Glory. Efter 2 uger i træk med profit med informer Rain Rooney så også i sidste uge, så er jeg sådan fortrøstningsfuld nok, for vi faktisk kan gå hen og få profit. Igen, det er selvfølgelig kun en måde at finde ud på, at vi går ind og bygger vores draft, så vi forhåbentlig gør hurtigere, end vi gjorde i sidste uge. Og ja, sidste uge, det kører vi jo med den her formation, hvor det faktisk fungerede okay. Men så mødte vi jo Team of the Year Ronaldo i den her formation, uden nogen form for kemi overhovedet. Men jeg er ikke så meget for det der med ikke at have kemi. Men alligevel, hvad siger vi? 4-3-1-2 eller 4-3-2-1? Fint nok. Nu tog vi den der sidste episode. Nu tager vi den der. Får vi Ronaldo eller Messi? Jeg er ligeglad. Jeg spiller dem på dårlig kemi. Jeg vil bare gerne snart have nogle Team of the Year spillere. Bring it on for Tonkin Bale. Aguero, du passer heldigvis ind på holdet. Fordi han ikke er vinger dernede. Så han får i hvert fald fuld kemi, så længe han får det rigtig længe. Så vi tager Aguero, smider ind. Og så, nu problemet så bare. Hvis du ikke får Ronaldo eller Messi som anfører, så er der kun en chance på bænken, fordi vi ikke har nogen vinks eller noget. Ja, det bliver svært at få dem nu, men jeg bliver nødt til at prøve en anden formation, fordi det fungerede bare ikke sidste gang. Lukaku havde et kort allerede nu. Vores offensiv er jo dødsensfarlig. Kevin De Bruyne vil være fuldstændig perfekt. Han vil have grøn link til dem begge to, så det kunne være helt perfekt med Kevin De Bruyne, Gökhan Boateng, Giuliano eller Adam Lallana. Vi tager selvfølgelig Premier League. Og ja, lad os prøve at tage målmand. Lad os prøve at mixe det lidt og prøve noget nyt. Starte nedefra, eller ikke starte, men i hvert fald være nede i bunden, hvor vi får en Butland, som jo basically er nøje i det her spil, har man fundet ud af. Chris Smalling er ideel, hvad for noget Premier League. For vi ikke, at vi får Blind, jo, men har jeg lyst til at bruge ham? Nej. Mathieu, der er stor chance for noget af det fra den spanske liga, så vi tager Mathieu, for jeg har ikke lyst til at bruge Blind, men giv mig noget Premier League, tak. Så, ja, okay, good in. Det går anden. Det er ikke noget grønt længe til nogen, men det kan der jo komme, især hvis vi lige får en Juan Fran på højre bak. Please, Di Marco, Sanja, Bellerin og Cavall. Okay, fint nok baks. Ikke nogen grøn link til Godin, men Di Marco er god nok. Vi tager altså Di Marco. Jeg kunne måske have taget noget Bellerin, hvis jeg skulle have købt Premier League, men screw it. Philip Luiz vil selvfølgelig også gå ind til den der Godin. Smelser, vent, Maxwell og Radu. Vi får ikke, hvad vi beder efter lige nu. Vi får Smelser. For Maxwell, ingen af dem kan vi rigtig bruge, så tager vi selvfølgelig bare den højeste rated og venstre central midt, så er vi nede i sølv, så er han heldigvis væk. Vi får Pierre-Emil Højbjerg, som stadigvæk vi kunne linke lidt til Premier League spillerne, eller sådan en Brøndby spiller ved navn Austin. Vi tager selvfølgelig Pierre-Emil Højbjerg, og vi kunne så godt have taget ham der tyskeren, han har faktisk linket til at smelte sig, men ham der sølvspilleren, han skal ikke starte inden. Lad os bare få det på derinde. Milner, det er hyperlink til Lallana, derfor så er jeg fristet til at tage den. Turan er linket til Mathieu og til Di Marco. Måske kan det faktisk blive nødvendigt med en Turan. Jeg vil helst ikke bruge James Miller. Vi tager en Turan. Tager vi ham her, som gerne må være for Premier League. Ja, som også gerne må være god og for Premier League. Ward-Prowse, du er for Premier League, men du er ikke god, så det kan vi ikke bruge til noget. Vi tager ham dog alligevel, fordi det er grønt link til Lallana. Vi bytter rundt, og så bytter vi rundt. Sådan her. Han får ikke engang fuld kemi, så skal vi bruge en højre bak fra Barcelona. Okay, vores start 11. Ikke lige frem prangende. Vi går videre på bænken. Vi skal bruge noget for den spanske liga. Vi får Keylor Navas. Så kan man ikke bære meget mere. Og vi får selvfølgelig ind plus 12 kemi. Ja ja, Philip Luiz på bænken nu. Så er jeg nærmest tilfreds med holdet. Vi har en rigtig god offensiv. Og så kan vi forhåbentlig få nogle spillere på bænken, som vi kan skifte ind. Vi får lige den spiller, jeg kaldte efter. Nemlig ingen andre end Philippe Luiz, som vi smider ind, og vi er nu på 95 kemi. Højbjerg skal erstattes, Ward-Prowse skal erstattes. Men ellers, det ser da okay ud det her. Selvfølgelig så har han 2 links. Så han er ikke engang på fuld kemi, det havde jeg faktisk ikke tænkt over. Nå, vi kører videre. Bring it on. Spanske Liga eller Premier League, Jordi Alba. Boateng, det er nogle gode spillere ellers. Boateng synes jeg jo nærmest er den bedste forsvar i spillet. Linker til Smelser. Vi har allerede en venstre bak. Fra den spanske liga, Philip Luiz, men hvis vi tog Jordi Alba, så kunne vi flytte Mathieu og Turan over, som begge er fra Barcelona. Ja, jeg tror alligevel, jeg tager en Boateng for en sikkerheds skyld, i tilfælde af, at vi skal bruge ham senere. Så det kan godt være, at jeg kommer til at fortryde det, det finder vi ud af. Vi fik den spiller, jeg kaldte efter tidligere, Kevin De Bruyne, fordi nu er der nemlig fuld kemi til Aguero også. Det her, det begynder at blive farligt. Det begynder virkelig at og føles godt og se godt ud. Ja, Ward-Prowse og Højbjerg skal gerne erstattes. Kan det blive det nu? Willian, Mota, Coutinho, Shaqiri.
Altså Marta. Længere faktisk ikke engang. Til nogen. Vi har ikke nogen fra Spanien, selvom den spanske liga. Undtagen over på den anden side, men... Ja, men det gør, at det giver mest kemi. Jeg kan bare ikke få mig selv til at bruge Marta med 32 defending på den defensive midt. William, han har en rigtig godt kort, så hans indform er vanvittigt. Brasilien, Coutinho. Jeg tager Coutinho. Nu må vi se, om vi får brug for den. Videre. Okay, Mertens. Det er jo et sygt kort og sådan noget, men... Passer ikke rigtig ind. Og dog. Det kan den faktisk komme til. Fordi vi har... Lukaku, vi har De Bruyne. Det er begge to fra Belgien. Det er lidt interessant, at vi faktisk muligvis kan gå hen og få brug for den her Mertens. Jeg tager den i hvert fald. Jeg ved godt, der også er en William. Men jeg bliver nødt til at tage den der Mertens. Og se, om vi forhåbentlig kan få den brugt. Ja. Interessant. Hulahan. Og okay, det var... Den faldt så lidt i niveau, kan man vist roligt sige. Hulahan. Corona. Ja, vi tager dig. Hvorfor ikke? Så er vi nede på reserve. Messi og Ronaldo. Suarez, Team of the Year. Jeg venter stadigvæk. Og jeg skal blive ved med at vente. Vi får Arjen Robben. Sidste draft havde vi ham også. Der spiller han også fint nok, men... Ja, han har leveret bedre igennem de rigtig mange drafts, i forhold til hvad han gjorde i seneste i hvert fald. Nani, den der venstre kant for Portugal i den spanske liga. Det er ikke dig, Nani, jeg tænker på. Den anden portugiser. Intet at komme efter her, Manolas. Ja, fint nok, vi tager ham. Og gå videre, der var faktisk en eller anden fra den Sevilla, der måske kunne have givet mere kemi. Men ja. Never mind, vi tager Memphis Depay, som også har et godt kort, som nok ikke kommer på holdet alligevel, men skal jeg da ikke at tage den på bænken, for en sikkerheds skyld. Jesus Christ, mand, jeg venter stadig Ronaldo, Messi, Suarez. Hvor er I henne? Jeg venter. Virkelig, forgæves, tror jeg, er ordets sidste spiller. Vi har fået vores sølv. Please. Suarez. Messi. Ja, altså Suarez, han vil kunne længe til Turan, så den her kamp vi ud i. Ronaldo vil også gå anden ved vare. 99 rated. Please, ikke sådan noget, ja, nej. Jeg blev lige fortrøstningsfuld, jeg så en inform 85 rated, tænkte, det er en god start, det kan være, det går fremad, det gjorde det ikke, det gik faktisk kun nedad, og vores hold ser således ud, og ja, jeg får lige hurtigt, som jeg er nødt at kende dig på overhovedet, og så er jeg tilbage om 3, 2, 1. Det blev altså ikke til nogen ændringer i startopstillingen, det havde jeg sådan set heller ikke forventet. Vi fik tilføjet en manager, og ikke bare hvilken som helst manager, vi fik faktisk Bo Henriksen, og vi er jo sikre på at vinde den her draft nu. Det bliver dog ikke med det hold, der står på skærmen nu, der kommer selvfølgelig til at blive lavet udskiftninger. Planen bliver Højbjerg skal ud, og Davies skal ud. De Bruyne skal ned på den centrale midt, og så skal vi have Mertens ind på den offensive midt. Og så vil jeg nok gerne have Boateng muligvis ind her på den centrale defensive midtbane i stedet for Steven Davies. Jeg ved ikke, om han er midterforsvarer, men nu i de stats, så kan han sagtens spille defensive midt. Så det bliver altså det hold, vi skal køre med, som forhåbentlig kan få os til en draftsejr. Vi vandt den jo ikke i seneste episode. Så forhåbentlig kan vi vinde den i den her, det er der en måde at finde ud af på. Jeg går ind i draften, og så ser vi, om jeg kan vinde den. Og i første kamp, KZ, vi skal op imod, yep, Team of the Year, Ronaldo. Og det skal selvfølgelig siges, at den her er altså optaget endnu en gang. Det her er den sidste draft, der er optaget sådan forud. Den er optaget under Team of the Year. Og den næste episode, Draft of Glory, det bliver sådan en episode, der er optaget, ja, nu, hvor I ser den her video, så efterfølgende. Den her, det var bare nogle to episoder, jeg havde optaget for lang tid siden. Så jeg bare lige tænkte, at jeg vil optage dem på det tidspunkt, og så vil jeg så smide dem ud, når jeg lige føler for det. Og den her draft er også sådan set okay tilfreds med, hvordan den var bygget. Fordi vi havde ham her, lille, hurtige Mertens. Og jeg kommer til at sige hans navn rigtig meget den her episode. Jeg roste ham rigtig, rigtig meget, og han er bare virkelig, virkelig dygtig. Han gjorde det også til 1-0 for os, men De Bruyne kunne også ikke gøre det til 2-0. Men i hvert fald, vi presser godt på, at vi her har vi Boateng. Mister den halv, men finder sig videre Lukaku hernede. Han er dog venstrebenet, men højrebenet fungerer fint, og returbolden ligger til Aguero, som selvfølgelig også kommer på scoringstavlen. En rigtig dygtig indform, vi har fået ind på holdet. Og med to skud inden for rammen i første halvleg, så har vi scoret 2 mål. Så vi var ikke uheldige, kan man så sige. Men ja, vi skal selvfølgelig bare se, om vi kan få en 3-0 scoring. Vi kunne være tæt på, men tager stikken, holder altså den der bold ude, og så op i den anden ende. Det var lige før, det blev farligt. Det er en fin aflevering. Jeg troede lidt, det var offside på ham, men det var der så åbenbart ikke. Vi fik heldigvis taget den, prøvet den ud. Og op i den anden, Lukaku, du har brændt lidt for meget. Og du brændte også lidt den her. Han har ikke rigtig kommet ind i de helt store chancer endnu. Men det kunne han altså gøre nu, hvis Aguero lige kigger op. Finder Lukaku. Og masser af plads til Lukaku. Og nu har vi den på det der venstre ben. Og han er altså venstre benet. Så det højre ben, det skal vi ikke bruge alt for meget. Lukaku får pladsen til venstre benet. Og sparker den ind til træner. Så vi har Mertens, Lukaku og Aguero på scoringstavlen. Men efter det her forsøg, så har vi nu også Neymar på scoringstavlen. Desværre, så var det hans Neymar. Og en reducering til 3-1. Men prøv at se, Mertens afsted glider nemt
og elegant forbi det hele og lægger den ind i feltet til Arda Turan, som jeg ikke rigtig forventede så meget af. Spiller der sådan en lidt anonym kamp, men ja, han scorede i hvert fald her til sidst, men vi presser selvfølgelig bare på, selvom vi kunne få en chance til, og det kunne vi, for Aguero blev nedlagt, men der var ikke straffe. Vi bevarede over bolden, og så formår vi at brænde for den der, ikke den bedste afslutning i verdens. Men i første omgang, der skulle selvfølgelig have været straffe, men du skal selvfølgelig stadigvæk score på dine chancer bagefter, det gjorde vi ikke. Og til sidst, så forsøger vi sådan lidt at presse på, hvor vi takler i flere omgange, men til sidst, så flotter dommeren af. Vi vinder kampen, Aguero spiller godt, Lukaku spiller godt, men Mertens, han var min personlige man of the match, og han spillede vanvittigt. Og sammen med Aguero, Lukaku og Mertens og sådan noget, så får vi sådan en komfortabel 4 sejr og går videre til runde 2. Og vi møder ham igen, ham der Ronaldo, der er 99 rated. Han har også den der 87 Lukaku, ligesom også han har Messi. En lidt trist midtbane, uden skills, uden den store kreativitet. Jeg skal indrømme, jeg var ikke stor fan. En målmand uden fuld kemi, jeg har sagt det før, det er modigt. Så det holdt jeg egentlig forventet lidt, da jeg gik ind til kampen. Det kan altså godt blive slået, eller det kan godt slås. Og der gik 2 minutter, så gjorde Lukaku det der. Hvilket skud og hvilken jubles ind fra Lukaku. Og så gik der, som sagt, 2 minutter i kampen. Og det er sådan en der, den fortjener du lidt at se i replay. Den får lige sådan en lille hop, og så rammer han den clean under. Får lige lidt inderskrue, og så sidder den bare helt oppe i hjørnet. Og efterfølgende, det er ikke en kæmpe chance, men I skal nyde de 1-2 kombinationer, der er mellem Aguero og Lukaku og Mertens, der ligesom ligger bag dem begge to, og det styrte der opspil. Og igen her, Turan, Mertens, bum, 1-2 kombinationer, bliver så blokeret i afslutningen. Men det var bare, jeg spiller FIFA, fordi jeg synes, det er sjovt. Jeg kan også godt lide at vinde i FIFA, selvfølgelig, det kan vi alle sammen. Men hvis jeg synes FIFA, det var kedeligt, hvis jeg kunne lide at vinde ved bare stå nede i eget felt, femmandsforsvar, park the bus, og så køre kontra, jeg kan simpelthen ikke forestille mig, hvordan det skulle være sjovt. Med det her hold, med Mertens på offensiv midt, så var det bare sjovt. Og selvfølgelig, det hjælper også, når du får en 3-0 efter 33 minutter. Så er det selvfølgelig sjovt at spille. Men det var sjovt at spille, netop fordi jeg spillede på en sjov måde. Og jeg spillede hurtigt. Jeg kunne underkøbet lave nogle skills her og der. Selvfølgelig ikke så meget med Lukaku. Men ellers, jeg var faktisk virkelig tilfreds med det her hold. Og igen, Mertens, han er overalt. Han er lille, men han formår at hætte den der op til Lukaku. Som endnu en gang ikke godt kunne have scoret, men han formår så ikke at gøre det. Og så skulle han alligevel lege med op i den anden. Hans Lukaku i en spidsvinkel får en returbold, men han var heller ikke heldig. Vi har sådan en spiller på stregen til clear Fabregas' afslutning. Men stadigvæk, Lukaku han fylder en del i feltet. Jeg tror det ikke rigtig tryk på noget, for så var det bare straffe. Men det skulle jeg vist ikke gjort. Den går ind via sådan, jeg tror en forspiller, der får en fod på. Den ryger i hvert fald ind over målmanden, og så videre ind over stregen. Og så fører vi 3-1 ved halvleg. Vi havde masser af skud, vi havde masser af boldbesiddelse, en afleveringspræcision på 92, og vi spillede bare vanvittigt, og i anden halvleg. Lige fra starten af, så vælger hans forsvar bare åben alt for meget op, så Lukaku får så meget plads. Men op i den anden ende, så giver jeg Ronaldo plads. Og så igen, så begynder Lukaku lidt at komme til, få en chance, bliver dog clearet. Men igen, prøv at se, hvor meget plads der er. Lille Mertens smutter afsted, så er det så ikke den bedste afslutning. Men vi begynder at få pladsen. Nu er vi så også i overtiden, vi får med 2. Så du kan ikke rigtig bebrejde ham for at satse lidt offensivt. Hvis der er noget, du kan, altså kan bebrejde i anden halvleg, så er det vores effektivitet foran målet. Vi kunne ikke score, vi blev ved med at have chancer. Vi skulle have scoret rigtig mange flere mål. Vi havde 12 skud inden for rammen, men vi scorede kun på 3. Og alle var i første halvleg, så det var ikke vildt prangende. Men det var min modstander i semifinalen heller ikke på papiret. Det der hold har 45 kemi. En Draxler på defensiv. En målmand uden kemi. Endda en dårlig målmand. Jeg ved ikke, hvad han tænkte. Jeg håber næsten, at han var en YouTuber, der var ude i en eller anden forfedt video. Og så skulle han holde sig sådan derud. Ellers så havde jeg i hvert fald bare, jeg ved ikke rigtig, hvad vi skal sige, om jeg havde ondt af ham. Fordi noget siger mig, det var hans eget valg at spille med det der hold. Og det får også konsekvenser. Fordi efter 5 minutter, så er Mertens afsted. Og 1-0. Du fanger ham ikke. Og når din målmand, det er Tim Howard. Og så underkøber uden kemi. Så redder du altså heller ikke bolden. Så bum, vi får den, selvom han faktisk havde en stor chance med Lewandowski i starten af kampen. Og så, ja, så bliver han egentlig ved med at presse på. Lidt irriterende, får en chance igen Lewandowski. Og ja, når han har 45 kemi, så gør det ondt, bare han får et skud. Når han så vælger at banke den op i hjørnet, så gør det endnu mere ondt. Og vi skulle bare bum, vi skulle tilbage. No mercy, vi skulle op, vi skulle vinde. 2-1, det var ikke nok. Det var fint nok at få en scoring med Aguero. Lave Peter Crouch jubelscenen selvfølgelig. Og ellers så bare pres på. Fordi mod et hold med 45 kemi, så 2-1 ikke helt nok. Især ikke når du har så godt et hold, der har spillet så godt i de 2 første runder.
og Mertens. Endnu en gang en rigtig godt løb. Den afslutning, den blev så blokeret, men det var ikke engang specielt god, men igen, Mertens, det løb, måden han dribler på med bolden, hvordan den bare limer sig fast til hans fødder, det er en fornøjelse at spille med. Vi går til halvleg kun 2-1, og han, ærligt, han havde flere skud end mig. Men det hold, det var sindssygt. Så det, vi skulle bare op, se om vi kunne få en scoring med det samme, og vi fik muligheden. Men det var Boateng, så den går ikke ind. Vil man umiddelbart tro, det der, det er en midterforsvar, som jeg bruger på defensiv med, som fyrer et langskud op i hjørnet. Det er jo fuldstændig sindssygt. Fantastisk lavet Boateng. Og så bum, så får vi det straffespark, vi ikke fik tidligere. Kun et gult kort, men det er selvfølgelig lige meget. Vi får straffesparket. Aguero, han skal selvfølgelig bare lægge den her iskold ind, og det gør han også til 4-1. Og nu begynder målene stille og roligt komme. Han er tvunget til at gå lidt mere offensivt, hvilket selvfølgelig kan gavne ham, når han har en spiller som Lewandowski, som så brænder her. Men det betyder så også, i den anden ende, så har spillere som Lukaku den plads, der skal til for at kunne lave et lob for 20 meter. Og bum, Lukaku, du scorer, og det var det. Du får ikke lov mulighed for at score mere. Det gør Aguero ikke, det gør Mertens ikke. Det er der ingen, der gør. Kampen den slutter 5-1, for han rage quitter. Og det, ja, jeg havde forventet, at han ville gøre det tidligere, men så skulle vi selvfølgelig bare have scoret flere mål tidligere. Og 3 ud af 4. Team of the Year Ronaldo, vi har ikke fået ham. Endnu, vi har ikke fået Suarez, vi har ikke fået Messi. Men det kan være, det kommer i næste episode, hvem ved. Han har altså Team of the Year Ronaldo, han har også Team of the Year Suarez. Så det skulle nok blive en sjov kamp. Men allerede et par minutter ind, vi begynder lige at teste keeperen. Ja, han blev ikke testet ordentligt, men vi fik i hvert fald testet, om Mertens han kunne skyde. Det kunne han. Lukaku, han kunne også, han ramte overlæggeren. Men nu er der plads. Aguero, friløber, en mod en. Han viser bare Lukaku og Mertens, hvordan det skal gøres. Ikke noget med at skyde forbi, ikke noget med at skyde på overlæggeren. Ned i sidenettet. Og prøv at se her igen. Godt løb, gode kombinationer. Og det der, det skulle selvfølgelig være 2-0. Ellers nogle rigtig fine afleveringer. Vi vinder anden bolden. Får den hen til Aguero, presser godt på, kigger op, Turan, mister den dog, men genpresset, det er der igen, og vi får den bare et par minutter senere, Mertens ind i det lille felt, glider rundt om dem alle sammen, og uheldigt, så var det Felipe Luis, der kom frem til den her afslutning, og så kunne han kunne have udlignet med Ronaldo, det er 99-spillede Ronaldo, jeg ved ikke, hvordan han brændte den der, og så op i den anden ende, bum, Mertens afsted, helt fri, han brænder altså ikke dem der to gange. Den første, det var også et langt skud, så det var fair nok. Og det var sådan set, det var det. Der var ikke mere at komme efter. Prøv at se her. Bum. 2-0. 40 minutter spillet. Vi ses. Rage quit i finalen. Og det var helt passende. Fuldt fortjent. At det var Mertens. Der skulle have sidste boldberøring. Sidste skud. Og sidste scoring, fordi han var en fornøjelse at spille med. Så vi vinder en draft. Og det sidste par gange, der har vi altså gået profit. Sidste gang, der vandt vi engang draften, og vi fik Rain Rooney. Nu får vi en 50k pakke, så muligheden for profit, den er der bestemt. Så skal vi ikke bare komme ind, få åbnet den, og så se, om vi kan få noget godt igen. Hvilken måde at lukke en draft af på med et rage quit i første halvleg mod Team of the Year Ronaldo og Team of the Year Suarez? Jeg ved ikke, hvordan jeg skal beskrive det der hold. Den der 87 Mertens. Åh, ja, nej, wow. Samtidig så havde vi altså også en 87 Lukaku, vi havde den der Aguero, vi havde en... Han bruger tænke på den der central defensive midtbane, og han spillede vanvittigt. Og vi vinder draften, og vi fik altså en 50k pakke og en 5k pakke. Ja, vi åbner selvfølgelig bare ud med den der 5k pakke. Jeg ved godt, en 50k pakke, det er jo altid der potentialet er at finde de store. Men man tvivler. Så jeg har ikke de helt store forventninger for den der 50k pakke, men en 84 plus, som måske kan sælge for sådan 6-7.000, vil jo være en ting, jeg kunne være fint tilfreds med. Kom så, i 50k pakke. Hvad siger vi? Ingen walkout, ingen Team of the Year, en okay flair. Hvad vi ud med 3-4-4, Socrates. For at vinde en draft, så synes jeg ikke, det er specielt godt. Men jeg fik den der 84 ved at spille, altså en bedom, som måske går for de der 7.000 coins. Ellers 1-83, og resten det skrald. Jeg havde ikke rigtig forventet, at det skulle være godt, men virkelig, han går ind. 4.000. Jeg spillede rigtig godt igennem den der draft. Det er et vanvittigt hold. Jeg vinder draften. Min bedste spiller går for 4.000 coins. Det er jo kriminelt. Ja, han rydder i hvert fald på træerne for listen. Jeg håber på, at han kan stige pris, hvis der kommer nogle squad building challenges. Med de der 84 rette spillere. Ellers lægger jeg resten til klubben. Kviksælger det resterende. Og
så er det afslutningen på episode 11 af Draft to Glory. Og det er altså en af de her episoder, jeg er rigtig godt tilfreds med, fordi spillemæssigt var det nok en af mine allerbedste. Den der Mertens, den er bare vanvittig. Og hvis den kommer frem igen i fremtiden, så vil jeg gerne have den. I næste draft, Ronaldo, Suarez, Messi, Modric, en eller anden. Gerne en af de offensive spillere. Ellers bare en time ud generelt, det vil jeg slet ikke skade. Men ja, det kan selvfølgelig være, at det kommer i episode 12 af Draft to Glory. Det her, det var nemlig afslutningen på episode 11 af Draft to Glory. Og hvis du rigtig godt kunne lide den, og gerne vil se en episode 12 hurtigst muligt, så glem ikke at smide en rigtig stor like på den her video. Og hvis du er ny på kanalen, så husk selvfølgelig at trykke abonner. Ellers var det alt derfra. Vi ses næste gang. Hej hej.